Så hvad er det sådan, I plejer at gøre til dagligdagen, eller? Jamen det er jo man kan komme med sine små børn, altså fra 0 til 3 år, og kan lege, og vi har kaffe og juice og brød, at de kan hygge sig med. Og så vil jeg spørge, hvorfor er det, I har valgt at være frivillige her? Det er fordi, at vi har tid til det, og altså mine børn og børnebørn, de er jo store, så det er dejligt at møde små børn og deres mødre. Og så kan de møde jævnaldrende og møde veninder og snakke med. Og Hvor mange er I i foreningen? Jamen, nu er vi jo forholdsvis nystartet herovre, så i det her, der her Babycaféen, der er der os 2. ja. Og så har vi jo support fra Svendborg. Måltid, hvad er det for noget? Det er, hvor de spiser sammen en gang om måneden. Det er også her. Og hvor mange er de der? 5? 6? Ja. De er 5 eller 6 til at så lave mad og være der. Er det også altså nogen fra mødergruppen, eller er det fra frivilligcenteret? Det er fra Møderhjælpen også. At de frivillige i Møderhjælpen, der hjælper til. Hvad har fået jer til at vælge at være frivillige i Møderhjælpen? Altså man får jo også nogle nye inspiration ved det, man kommer ud og snakker med nogle andre. Og det er rart, og vi kunne gøre en forskel for nogen, hvis det kunne hjælpe dem med, at de kommer. Altså jeg har selv været enlig mor engang, og så jeg kan godt bruge mine erfaringer fra den gang. Og så fordi ens børnebørn er blevet store, så ser man jo ikke så mange små babyer mere, så det er også hyggeligt. Det er lidt livsglæde at se de små børn. Og igen, det her kan gøre en forskel for de børn. Okay, men tusind tak, fordi at I må komme og interviewe jer. Ja, velbekomme. Velbekomme.